Hvis hun skal tisse eller noget andet. Den der gætter rigtigt. Der er det ret. Ned på gulvet. Jeg tog rød. Tysk nok det. Og Katja har lavet sådan en det har været lige om ude af plads. Det var ikke sådan, at jeg tisse på tisse, fordi at, nej, det går heller ikke ned på gulvet. Det er når hun får tisse. Men nogle gange, så kan man bare ikke. Men hvis man så bare kan lade holde sådan noget. Og så fordi hun stod sådan, den var knæk. Det er lige hvor hun er. Under vandet. Under vandet. Kan aldrig. Nej. Under vandet. Den har fire. Og den er skarpe tænder. Det er bil. Og den er større krokodiller. Ja! Den er mindre. Alligator krokodiller er næsten det samme, og jeg tror det er mor. Jeg er sikker på, at det er vi vil godt lave det sjovt for os. Okay, så er det mors. Men det handler jo ikke om, at vi skal lære at kigge på det. Det er sjovt for os. Så er det bare